En del af svaret på det spørgsmål det er, at det er let at gøre op, hvis man øh, er for lang tid om at, at fyre en medarbejder, der skulle have været fyret, fordi der sker fejl, øh, og de fejl koster kunder, og det koster kultur, og det koster motivation blandt teamet. En anden måde at gøre det op på er at sige, jamen, har, vi, har man fyret en medarbejder, hvor man ikke havde den rigtige juridiske proces, den rigtige formelle pro procedure, Kunne man have sluppet øh, noget før, og noget billigere, og noget hurtigere, og havde det i virkeligheden været det bedste, hvis man havde vidst, hvordan man øh, skulle have sat gang i den her proces, og hvordan det skulle have faciliteret sådan noget som skriftlige advarsler og opfølgninger på det? Så der hvor tidligere vi har handlet for sent i sådan nogle der tilfælde. Noget af det er nemt at gøre op, også i forhold til noget andet, der er nemt at gøre op, jamen det er jo at sige til sidst, jamen hvor meget tid bruger vi fire partnere, på øh, for eksempel at rekruttere, når vi skal have en ny konsulent. Øh, hvordan ser den rekrutteringsproces ud? Det er bare noget, der ligesom er udviklet sig, og lige pludselig ser den ud på en eller anden måde. Hvor meget tid bruger vi egentlig i virksomheden på, at forskellige teammedlemmer sidder med på nogle samtaler, og på noget case, og på noget personlighedstest? Og det kan være på forskellige niveauer, at der sidder nogen med fra teamet for at se dem som kollegaer, og så sidder der nogle partnere med for ledelsesmæssigt perspektiv. Hvad koster det, at vi sidder og kører den proces frem? Hvad koster det, at det er Nikolaj, som leder af hele produktet og hele specialistteamet, at det er ham, der skal sidde og koordinere samtaler med nogle kandidater og screen ansøgninger igennem, når han i virkeligheden også kan gå ud og impacte de 20 konsulenter, vi har i forvejen, og gøre deres hverdag nemmere og produktet bedre på tværs af vores 100 kunder, vi har i porteføljen. Så på den måde kan man ligesom gøre det op, og det var også det, der, der til sidst fik os til at sige, altså for, netop fordi vi i 2020, vi startede året med at være 20 medarbejdere, og sluttede året med at være 40, 37 tror jeg, og så rundede vi 40 i januar, var det vist, så der blev brugt enormt meget tid for mit vedkommende som direktør, og fra Christian, min partner, og fra Niklas og Nikolaj på at rekruttere alle mulige forskellige roller. Og vi var alle sammen inde over en hvilken som helst rekruttering for ligesom at signe af på. Her der er der en person, vi ser, der passer ind, kompetencerne er i orden, det er den person, vi har brug for. Det er jo så det fede ved at være et bureau, en konsulentvirksomhed. Vi tracker jo vores tid. Vi, vi havde jo som en teamregnskab hvor vi kunne sige, okay, nu har vi haft tre måneder, hvor vi har rekrutteret ti mennesker. Hvad har det kostet i tid fra os? og hvad der ellers skete i forretningen, hvor den tid kunne have skabt værdi og kunne have kommet noget andet i forkøbet, kunne have været proaktiv på et andet område, der måske havde gjort, at vi ikke havde mistet den der kunde derover, eller vi havde forbedret produktet endnu mere, så vi var foran konkurrenterne, vi kunne have launchet et nyt produkt tidligere, så vi kunne have vækstet mere på det. Så er der en, en rigtig god medarbejder i teamet, der føler sig overset, fordi hans leder har brugt to måneder på at rekruttere, i stedet for på at lede ham eller hende og have en udviklingsplan for den person. Behovet blev så stort, det blev så stort en no-brainer, at vi bare kunne se, at det, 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 er jo tjent hjem med det samme. Og, og, og bruge en fuldtidslønning på en, der ejer det område.